Yes, halv to. Yes, klokken halv to. Jeg har faldet i søvn der med 9-10-tiden. Og sovet et par timer og sådan noget. Så jeg tænkte på lige at gå online lige en times tid, inden at forsøge at sove lidt mere. Så jeg følte mig forkølet og mange måneder og sådan småsyg. Det er så min dag 25. Min dag 25 i. Man bliver nødt til at have to. Hvis man skal spille det der i, man bliver nødt til at have to separate konti. Så man kan mine alene, for eksempel. Man har en mineskib på den ene, en mining barns, og så har man en fragtskib, en hauler på den anden. Så når man miner sådan et bælte der, så køler man det der over i sådan en container, og så har man en anden skib, der opsamler det et eller andet sted. Og flyver det ind på en station. Man kan jo overføre penge mellem to forskellige konti. Man kan også lave en corporation. Man kan lave sådan en corporation i spillet, hvor den anden er medlem også. Man kan lave sådan en enmands corporation, men det er bare ikke så smart, hvis man er YouTuber og offentliggør på YouTube, for det er så andre, de kan erklære krig. Nu er jeg ind i døren her, fordi der er mørkt. Nej, andre gamle veteranspillere, de erklærer krig mod sådan nogle indmandsselskaber og sådan noget. Det gør, at de kan få lov til at angribe en skib i alle steder. Det betyder, at man kan ikke være i fred nogen steder i spillet. Du kan ikke gå og mine, du kan ikke fragte noget, for det så jagter de der med krigsskib og afpresser dig på penge og sådan et spil. Jeg har lige kigget nyheder. Nyheder på Twitter, det er sådan noget X. Der kommer en kæmpe orkan nu imod i Florida. Jeg kigger sikkert ikke og kigger på nyheder en lille time på tid. Jeg kunne også godt have set. Jeg kunne også have set Star Trek en times tid. Så jeg gør det bagefter. Jeg har spist en bolle lang tid siden. Jeg faldt i søvn 2-3 gange og vågnede efter en time hver gang. Helt væk. Jeg faldt i søvn med nitten, tror jeg. Så lad os prøve at starte den op igen. Så jeg er nået til parametrene, så jeg gjorde sådan en dum fejl i starten. Jeg har så refined i starten, der minede jeg, og så refined jeg de der sten. Så har jeg så nok nærmest kun fået halvdelen. Jeg kunne bare, at jeg skal sælge de der sten direkte. Jeg skal bare lige lave penge til et fragtskib. Som om nærmest jeg laver en million over en halv million en last. Jeg skal bruge 3,5 million til sådan en mammoth hauler. Men jeg mistede forbindelsen. Mistede lost connection der sidst.
Så der kan være tre figurer på sådan en. Der er nogle gratis penge her. Jeg skal lige skifte min homestation på. Der ligger simpelthen tre vingummi, jeg har glemt her. Det er under mit keyboard her. Nej, under mit mousepad. Jeg er ikke klar til at spille det her fuld tid. Jeg er ikke på den her gamle computer. Og så heller ikke uden lyd. Jeg har lavet sådan en mine waypoint. Så bliver sådan rimelig lyst her. Det at tage min øjne lidt, nu til at dreje mit view, så det bliver sådan lidt mørktagtigt. Fordi jeg er træt, det at tage min øjne, der er så lyst. Så skal vi kigge på, der er noget mærkeligt ud, de der skills. Jeg kommer til at putte sådan en skills pack på. Den der. Sådan der. Jeg har bare puttet alt med 160 dage på. Der landte hårdere. Jeg gider ikke over med de der skills nu. Bonus. Masse bonuspenge, men lige vent, jeg kan ikke få dem. Så bliver jeg skiftet min homestation. Så. Jeg vil bare lige gøre, at jeg uploader i morgen. Jeg uploader, når jeg vågner engang. Så, men det er jo noget, så kan jeg tænde den anden computer og lige uploade.
Den har været genstartet min computer. Fået en opdatering til Windows 10. Og kom den. Så det skal bare være sådan en gratis konto lige for nu. Så den kan man ikke bruge. Man kan ikke bruge miningbars på gratis konto, tror jeg. Så jeg skal bare have sådan en hauler. Og nogle flere gratis penge. Så man det er miner, så får man bonus, når man miner eller en anden. Jo, jeg har minet 40.000. Væltes bare. Så man bliver overdynget med gratis penge. I det nye spil her, det gør man altså ikke i gamle dage. Og jeg har fået nærmest 1,5 million. Uden jeg har lavet noget som helst. Jeg har fået 1,5 million. Siden jeg har startet alle de der beløb. Så, jeg har 1,5 million også nu. Der nu er. Nu er det ved at fokus. Altså, det er bare sådan lidt i nødstilfælde, jeg optager sådan her. Så se, kun lige sådan 3-4 last, det skal lave, tror jeg. Jeg tror, den giver over 500.000. Vi finder ud af om lidt, for jeg har... Se, view, market. Så jeg skal bare sælge de der... Jeg skal sælge de der væltesparsting. Giver 12.06, men det giver mere i GTAP. Det er jo sellers. Det er mig, der blander det sammen. Det giver mest her. 12.05 på den der hedder 0 fence tax haven. Så vil lige dock, og så lige sælge en enkelt gang. Den her 0 fence. Så jeg simpelthen, hvis man refiner og sælger, så får man nærmest under halvdelen, fordi ens reprocess gælder så elendigt.
tror det er det her mærkeligt store sådan hangarskib der her. Og der er mange, mange pletter og lidt tid og dog. Det ligner sådan et stort hangarskib. Så er der sådan noget animation på, hvor den flyver ind og lander og sådan. Så det skal jeg lige have tid til at regne, det er jo en gammel computer. Altså, den er ved at load skærmen her, because der kommer den der. Der lander den der. Det er fordi, der er mange på den her station. Der er det der animation på der. Så vinduet, den er sådan en anden type, men der skal lige sætte det op også. Jeg ved ikke, hvad det er for noget, men det ligner sådan et stort hangarskib. Så får jeg i hvert fald vildt mange penge bare for at sælge de sten der. Det gjorde man så ikke der. 200.000. Det er så kun en handlæst 0 kroner. Så det skal jeg lige reprocesse, det giver ikke noget på det der. Der er ikke noget reproces på den her station. Så der er et eller andet mærke ved den her. Det ligner sådan lidt, han kan sgu nok hen på den anden station. Hvis man skal retrykke, du kan reproces her. Så jeg ved ikke, hvad det er for noget. Jeg tror, det er den, der ligner sådan et stort hangarskib. Jeg kan ikke dreje view, for jeg kan ikke... Det er sådan en mærkelig rumstation. Der ligner et eller andet hangarskib. Der er en anden station her. Og som jeg selv er der, hvor de giver højeste pris. De vil ikke købe de sten på det der mærkelige skib. De giver 14,25. Og jeg giver det kun 11 og sådan. Så, jeg ved ikke hvad det er for noget, men vi kan lige lægge det derind. Så, det er nok ikke det bedste sted at mine, fordi det er et system, hvor der er mange spillere i. Jeg
Det er måske fordi, der ikke er nok. Der ikke er nok til repræsentation. Ved du hvad, Ondokker bare. Hvad mener videre? Der var nok ikke, der er ikke sten nok til at repræsentere. Og den her et jumps fra Cheetah, den her. Og Cosmini er on pass. Fordi der er, men lad os bare blive der, fordi jeg skal ikke refine nu. Og jeg skal heller ikke mene, hvad den er. Bare lige mene, så jeg kan køre bit, der er Frank Skib. Jo, jeg kan godt mene på den her person. Skib, det spiller bare på sjov. Jeg har 4 milliarder der. Jeg har 4 milliarder på min hovedkonto. Jeg kunne bare sende en halv milliard til den her, men det gør jeg så ikke. Fordi jeg er computergamer. Så jeg kan spille denne op selv. Det er sådan nogle AI-mineskib. Det er rimelig at tage, de tager altså alle stenene. Og det her bælte er på det her system, er der altså kun 3 asteroide bælte i. Nej, når de miner på de sten, så bliver der altså mindre og mindre til sidst. Så med de respawner jo hver dag. Hos drone, du kan også putte drone level skills, bare kun have 2 droner den her. Light drone. Operations 2. Nej, drone 2. Så en team. Lad os få det på, for man kan bruge kampdroner. Og drone 3. Og 4 også, så tager 2 af, fordi så kan jeg mine, så kan jeg have 4 droner på. Så på mine droner egentlig. Man kan ikke bruge mine droner på gratis. Jeg vil lige lave folderne klar til den her.
som Tito. Men jeg falder i søvn. Men i tiden må jeg være faldet i søvn. Så jeg sovede 2-3 gange i en time. Jeg sover også, fordi jeg søger at ligge sådan helt væk der. Og så dobbelt dyne, så jeg ligger rigtig varmt. Så jeg ligger sådan helt ligesom febersøvn. Jeg er også helt væk 2-3 gange i en time. Så jeg har på sovenet. Men ikke på den... jeg har ikke sovet på en god måde. Så tænkte jeg lige kunne mine lidt, og så kunne jeg også se lidt Star Trek og så. Også lige spise den sidste. Jeg har lige sovet 2-3 timer, har jeg sovet. Så skal jeg jo ikke noget, jeg er på pension. Jeg prøver at holde en eller anden form for normalt bankrytme. Sådan, at jeg ikke er vågen hele natten og sover hele dagen på søndag. Fordi sådan bliver det. Det er derfor, jeg bare stop der før 9. Og selvom jeg sover kl. 6 om morgenen, så... Fordi hvis jeg ikke gør det, jamen så bliver det, at jeg sover til kl. 12 middag, og så er jeg vågen til kl. 4-5-6 morgen. Det har jeg prøvet flere måneder.